Her ved siden af mig har jeg Signe Frese fra Coop. Og Signe Frese, du er ansvarlighedschef for Irma og programchef for Miljø og Klima i Coop. Efter din mening, hvor ligger ansvaret så for det enorme madspild, vi har i Danmark og i Europa i dag? Jamen, jeg tror, at det ligger... hvor ligger det henne? Det ligger mange forskellige steder i virkeligheden. Så man kigger på tallene, så kan man se, at det største madspild finder sted, det vil sige, at det mad, vi kunne have spist, det ligger uden tvivl hos forbrugerne. Så der er et stort potentiale der for at gøre noget. Vi skal blive bedre til at bruge rester op. Vi skal blive bedre til at lære forskellen på mærkningsordningerne. Vi skal blive bedre til at sanse, lige lugte, smage, dufte til maden, inden vi bare smider den i skraldespanden, uden overhovedet at tage stilling til, om den rent faktisk godt kunne have været brugt. Vi skal måske blive bedre til at disponere over vores køleskab, så det ikke bare bliver et køleskabshospice, som vi har tendens til at gøre. Og det er jo et sted, når man har en rest, det ved vi, vi har lavet mange undersøgelser over, hvad forbrugerne gør med deres rester. Vi ved, vi er rigtig gode til at gemme de her rester inde i køleskabet, men derfor bliver de altså også. Så vores køleskab ender faktisk med at blive en form for hospice, frem for et sted, hvor vi kan finde guld og skatte og inspiration til morgendagens aftensmad. Så det er nogle af de ting, man kan gøre noget ved. Men der er selvfølgelig også noget her i butikken, som vi kan gøre noget ved. Den ene ting er naturligvis at disponere rigtigt. Det vil sige, ikke tage for mange varer hjem. Det kan godt være svært en gang imellem. Nu har vi jo haft en fantastisk sommer i år, hvor et koldskål er jo bare fløjet derudad. Ikke? Men en dag, hvor det måske pludselig regner, og man regner med, at det bliver godt vejr, så er der altså ikke ret meget gang i det koldskålssalg. Så er det svært. Og så må man til at tænke kreativt som butik, hvis man skal af med det. Så der er nogle af de ting. Men der er også nogle af de måder, hvorpå man køber fødevarer på i vores butikker, som er jo med til at få skubbet problemet hjem til forbrugeren. Og der er vi jo nu ude i, at for eksempel, hvad skal man med 2 kilo gulerødder, hvis man er enlig? Det kan altså godt være svært at skulle spise sig igennem sådan en pose, hvis man er enlig. Og det er der jo altså temmelig mange af os, der er. Så pakningsstørrelser og mængderabat og alle de her ting, det er også noget af det, som vi kan påvirke for at reducere madspildet hjemme hos forbrugeren, uden tvivl. Ja, fordi der kan jeg jo se, altså når man tager til Sydeuropa, så er alt jo per vægt. Og her, der har vi meget en tradition for, at det er pakker. Ja. Kunne man forestille sig en praksis, hvor man måske giver over til noget med vægt, og endda nogle steder har de folk til at stå og veje op med handsker på, sådan at man også mindsker... Altså forureningen eller infektionen af det er også, at grønten bliver behandlet ordentligt og nænsomt. Ja. Det kunne man godt forestille sig. Jeg vil sige sådan, i Danmark har vi bare haft den tradition, og jeg kan ikke forklare dig hvorfor, men det har vi bare, at de bliver solgt i et stykke, for eksempel blomkål, det køber man jo pakket ind i fin plastik, og så er det en bestemt størrelse, og de er nogenlunde den samme størrelse faktisk. Ja. Så rent madspildsmæssigt, der ville det faktisk være lidt mere interessant, hvis man kunne få det i mange forskellige størrelser, bare gå over på vægten og veje det af. Og det kan man jo også nogle steder, i mange af vores butikker faktisk. Det er jo på alle varer, men jeg ved ikke, det er et stort forbrugerønske faktisk. Det er at få lov til selv at kunne veje det af. Så jeg vil absolut ikke afvise, at det er noget, vi vil kigge på. Nej. Men her i Kvickly, nu gør alle kæder jo noget forskelligt, og her i Kvickly, der er det jo faktisk taget initiativ til, at man netop for eksempel kan købe i et stykke, så man kan købe 4 æbler, hvis det er det, man har brug for, og man ikke skal købe 10, fordi det er det, der er på tilbud, og så ender man med at smide halvdelen af dem ud. Ja, og nu kan jeg også se netop med bananerne, at man kan selv vælge, om man køber stykpris eller efter vægt. Lige præcis. Ja, og det er jo en måde, der i hvert fald kunne løse det problem. Ja. Det er nogle af de ting, vi gør, og så prøver vi jo for eksempel også at sørge for, at de varer, friske varer typisk, som er tæt på at løbe på datoen, bliver jo sat ned i pris, så man både som kunde får en godt tilbud på en vare, som skal spises hurtigt, og vi får den solgt frem for at smide den ud. Ja, så... fordi der kommer vi netop over i et meget konkret, håndgribeligt incitament, som... Ja. Altså til som forbruger at tage en vare, der måske ellers er lidt mat i det. Ja, netop. Og nu vil jeg ikke sige, at den er mat i det, fordi den er jo altid inden for holdbarhedsmærkningen, mindst holdbar til. Så den er sådan set lige så fin som alle de andre varer. Så det gælder bare op at gå på rov ned i den der køledisk og få sig et godt tilbud. Det vil jeg virkelig, virkelig anbefale. Ja. Og der er jo utrolig mange af de her ting, som man kan... Altså, man aner ikke, hvor meget der kan fryses, for eksempel.
Vi har jo lavet en app på en telefon, som hedder Holdbarhed, som faktisk giver råd på over 600 råvarer til, hvordan man egentlig opbevarer dem bedst. Fordi der er også noget med, hvordan er det, hvad den gør gammel i vores fødevarer, når vi kommer hjem med dem. Der er mange af os, som smider agurker ind i køleskabet og tomater også, og det er helt forkert. Det skal faktisk frem og ud, så man også kan smage, hvad den smager en agurk egentlig, bare iskold og ikke smager noget. Ikke? Og den giver god råd til, hvordan man opbevarer tingene bedst. Og hvad kan man fryse? Man kan fryse vildt meget. Også af rester og creme fraiche og yoghurt og mælk, sågar fløde oven i købet. Ikke? Så det kan man også lige have i mente, når man kigger ned i køledisken. Hvad skal der efter din mening til for, at nu alle de her parter, forbrugerne og leverandørerne og dagligvarerbutikkerne, tager det her ansvar på sig? Er det økonomi, der afgør det, eller kan man spille på andre elementer? Jamen, jeg tror, at vi skal blive ved med at have rigtig, rigtig meget fokus på det i medierne. Ikke kun her i supermarkederne, men også i forhold til, at leverandørerne måske også kommer mere på banen på, til os for eksempel om, hvor er det, de oplever, at deres madspild er stort. Så de også oplever, at de kan komme til Coop med nogle tanker omkring, hvis vi nu gjorde det lidt anderledes, så vil de hjælpe på madspildssituationen. Så det tror jeg. Ja. Og så er der selvfølgelig nogle politiske virkemidler her også, som kunne hjælpe. Der findes jo en masse lovgivning, når vi drejer sig om fødevareområdet. Selvfølgelig af hensyn til fødevaresikkerhed. Ja. Men der er måske også nogle steder, hvor man måske godt kunne ændre lidt på retningslinjerne. Mm-hmm. Og det er for eksempel, der er noget, der hedder handelsnormer. Det er, at et æble, det ser sådan og sådan ud. Og hvis det er blevet stødt, for eksempel, så må man, du må ikke sælge det, du må ikke give det væk. Du må smide det ud. Og der kan man sige, de fleste forbrugere kan godt håndtere et stødt æble. Det er noget, I alle sammen har mødt i vores dagligdag. Og vi vil for eksempel gerne kunne give det til organisationer som Fødevarebanken. Nogle af de varer, som vi trods alt ikke kan sælge. Men det kan vi desværre på nuværende tidspunkt ikke gøre. Og det er jo rigtig ærgerligt, og der ser jeg kun politisk. Der skal noget politisk medvind med her. Fordi det er ikke noget, vi kan løse selv som dagligvarehandel. Men kan I uden at bryde loven i hvert fald. Kan I gå ind og påvirke politisk niveau, både landsdækkende og på EU-plan? Ja, altså vi er jo, vi kan selvfølgelig, vi er jo også kontinuerligt dialog med Miljøstyrelser og Fødevarestyrelser. Og specielt lige i forhold til den her problemstilling, der er vi jo i dialog med dem, så vi får der nogle snakke om, hvor er det, vi ser, at der er nogle uhensigtsmæssigheder henne i lovgivningen. Men det er jo et stort apparat, og der, det kan godt tage noget tid, inden man får ændret på den slags. Så det vil i hvert fald være en opfordring fra vores side af, at det var måske et emne, man begyndte at interessere sig lidt mere for. Har I oplevet, at I har haft en decideret indflydelse på politikerne med et konkret forslag? For eksempel så er der den der med mindst holdbar til, som, ja, hvor man har snakket om i hvert fald at ændre teksten til bedst før. Lige præcis, bedst før. Ja. Ja, den. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Jamen, den er vi stadigvæk under diskussion. Ja. Så den er ikke blevet ændret endnu, men dog ved jeg dog, der sker der nogle lovgivningsmæssige ændringer her i det næste år til 2014, hvor det faktisk bliver lovligt at give varer væk, som har overskrevet datomærkning mindst holdbar til. Ja. Så der er der nogle muligheder, nogle åbninger, og det er også fordi, det her det var en dansk særregel, okay, at man ikke måtte det. I alle andre EU-lande måtte man nemlig gerne det. Men i Danmark, der har vi en utrolig høj, stiller utrolig høje krav til fødevaresikkerheden. Så der har man ikke måttet det, men det bliver altså ændret her i det nye år. Og så må man jo så se, fordi der skal det enkelte supermarked jo så gøre op med sig selv. Ønsker man så at give fødevare væk, som er overskrevet mindst holdbarhedsdatoen. Ja. Og der må jeg egentlig nok sige, at lige i PT, der er vi nok mere indstillet på, at vi faktisk kan komme af med det inden. Så vidt muligt selvfølgelig. Ikke? Men det er klart, at den så åbner op for nogle muligheder for at give nogle af vores fødevarer væk til nogle landmænd, for eksempel. Ikke? Som faktisk er ulovligt nu. Ja. Nu siger du, at I er en
en forholdsvis lille spiller, selvom man er en stor organisation, når det gælder om at få en lovgivning igennem. Eller kunne man forestille sig Coop indgå i et større europæisk samarbejde med andre dagligvarekæder eller med nogle leverandører, så man kunne påvirke på europæisk plan? Ja, altså Coop er jo organiseret i noget, der hedder EuroCoop, som er vores, hvad skal vi sige, lobbyorganisation i Bruxelles. Mm-hmm. Så de arbejder jo for nogle af de samme ting, som vi her i Coop Danmark også arbejder for, lige så vel som vores søsterorganisationer Sverige og Norge også er repræsenteret, og mange andre Coop'er i Europa. Så de går jo ind og prøver på at påvirke lovgivningen i en rigtig retning. Ja, men altså, vi er ikke en lille spiller i dansk sammenhæng og i forhold til dansk lovgivning. Det er vi bestemt ikke. Det er faktisk sådan, at Fødevarestyrelsen ofte retter henvendelse til os, når det drejer sig om et eller andet nyt lovgivningsområde. Hvordan vil det så påvirke dagligvarehandlen? Fordi det viser, at man, vi er tilnærmeligere til at tale med, og faktisk også ved en del om, hvad konsekvenserne er af en bestemt lovgivning. Ja. Men på EU-plan, altså det er jo noget større. Der er vi jo lille bitte, meget, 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 meget mikroskopiske små. Og der er der nogle andre spillere på banen, som de store engelske supermarkeder, for eksempel af franske og tyske, som jo har en meget højere stemme i forhold til at påvirke den lovgivning, end vi lige har. Fordi i Coop, der har vi traditionelt en, hvad skal man sige, lidt mere... fordi vi alle sammen er kooperativer og har indskrevet i vores vedtægter, at vi arbejder faktisk for at gøre samfundet bedre, ikke kun for at tjene penge. Så er vi ikke altid på samme hold, som nogle af de store supermarkeder er. Og det er desværre dem, der er de store i den sammenhæng. Men vi prøver selvfølgelig at gøre alt det, vi kan overhovedet kan for at påvirke lovgivningen også dernede. Og egentlig også inspirere de mennesker, der arbejder i Bruxelles. Og hvad er det, der sker for eksempel i Coop Danmark på Madspil, således at de kan tage de erfaringer videre og reflektere over det i deres lovgivningsarbejde og vise dem, jamen, hvor langt kan man rent faktisk nå. Man kan godt nå rimelig langt. Man kan godt rykke nogle supermarkeder et pænt stykke hen ad vejen. Ja. Ja, for i sidste ende, så må det vel også give en eller anden form for værdi, måske lidt blødere og målbar, ikke så målbar, at I netop har en stor kundetilfredshed. Jo. Bestemt. Det er jo alfa og omega. Ja. Altså, det er det, at kunderne er glade for at komme her i den her Kvickly. Ja. Og de kan se, at der bliver taget et ansvar. Ja. Og der er taget stilling til de varer, som er her i butikken. Og også i forhold til madspild, for eksempel. Så det kan jeg love dig, at det har kun været positive tilkendegivelser, vi har fået herfra på madspildsindsatsen. Ja. Ja. Så det betyder utrolig meget. Tror du, I har en vindersag der i forhold til supermarkeder, der kun tænker profit? Ja, det tror jeg helt bestemt. Jeg tror også i forhold til dem, som ikke nødvendigvis kun tænker profit, men jeg tænker, at vi har lagt en ambitiøs målsætning ud. Vi er den eneste dagligvarehandel i Danmark, som har meldt et offentligt mål ud om, hvor langt vi rent faktisk vil reducere det med. Og alle kan kigge os i korten for at se, om vi når det. Ja. Så det er jeg helt stensikker på, at det er vores kunder rigtig glade for os. Og føler sig trygge ved at handle i de her butikker her. Ja. Hvis vi skal tilbage til single-banan-kampagnen, tænker jeg, er der geografiske forskelle på, hvordan den kampagne har virket? Altså, kan I måle, om der er anderledes modtagelse af kampagnen i Storkøbenhavn, end der er i Sønderjylland? Altså, det er faktisk ikke noget, som jeg er bevidst om, at der egentlig har været. Det er klart, at vi har nogle helt bestemte type af kunder i Storkøbenhavn, som er måske lidt mere orienteret imod miljø og madspild og den slags generelt. Men rent faktisk så er madspild egentlig noget, som jeg har en oplevelse af, binder befolkningen sammen. I modsætning til for eksempel et tema som økologi, hvor vi jo tydeligt kan se, at økologisalget er meget, meget, meget højere i København, end det er i Sønderjylland. Okay. Men hvor madspil faktisk er noget, hvor man har en fællesnævner på tværs af hele befolkningen, fordi det er noget, vi faktisk alle sammen tager afstand fra, lige uanset om man er ung eller gammel, eller man bor i Sønderjylland, eller det indre København, så er det faktisk noget, som vi alle sammen har et forhold til. Ja. Så på den måde, der nej, det synes jeg egentlig ikke. Nej, og heller ikke sådan, hvad skal man sige, sociale forskelle, altså på om det er et supermarked, der ligger i en ghetto, eller i et rigmandskvarter. Det kan jeg ikke sige noget om. Nej. Nej, ikke så konkret. Nej. Mm-hmm.
Jeg har været ude og snakke med flere unge mennesker, som reagerer på supermarkedernes madspild ved at gå ud og skralde. Ja. Det vil sige, at de samler varer op af affaldskontainerne, som I har kasseret. Ja. Hvad er Coops holdning til det? Jamen, den er helt klar, at det skal man ikke gøre. Der kan man blive virkelig alvorligt syg, hvis man... der er en grund til, at de ligger i containeren. Og de er ikke under på køl eller noget som helst. Man kan ikke vide, hvor lang tid det har ligget der. Det vil jeg virkelig anbefale, at man ikke roder sig ud i det der. Mm. Er simpelthen af sundhedsmæssige årsager. Man kan faktisk blive rigtig alvorligt syg af det. Ja. Men, ikke desto mindre, så har jeg sympati for, at man godt kan... Jeg synes, det er synd, at alle de her varer ligger dernede, og at man oplever eller har en oplevelse af, at det bare går til spil, og det skal man da ikke. Så jeg kan sådan set godt forstå, at man både kan blive forarvet og også få lyst til at være en lille smule anarkistisk og kaste sig ud over det. Men jeg vil dog alligevel fraråde at gøre det, fordi det er som sagt ikke noget, der ligger på køl, og der er altså en grund til, at de ligger dernede. Mm. Men man kunne jo så også omvendt sige, at hvis de ikke var røget i containeren, så var der måske ikke den sundhedsvare. For eksempel æbler, eller jeg har også hørt om flere supermarkeder, der har smidt rødvin ud, eller olier i fin emballage. Og nu skal jeg jo så ikke kunne sige, om det er en kvickly eller ej. Det er nok rimelig gældende på tværs af det hele, ja. Fordi lovgivningen er sådan set det samme. Ja. Vi kan ikke stille et køleskab op ude på vores containerplads med de varer. Vi må ikke give dem væk. Sådan er det, når de er kasseret. Så er de kasseret, og vi har ikke lyst til at bryde loven på det her område, og vi har heller ikke tænkt os at gøre det. Nej. Og det virker omsondt. Jeg kan godt forstå også, at man kan blive forarvet over det. Helt bestemt. Men det er nu engang lovgivningen, og den er jo til for at sikre, at der ikke skal komme nogen fødevareskandaler, eller at der er supermarkeder, der snyder på vægten, eller hvad det kan være. Mm. Så selvom, nu kan man jo sige, nu prøver vi at arbejde ligesom indenfra i butikken, og sørge for, at der ikke kommer så meget ud i den container. Det er det, det handler om. Yeah. Så det er det, vores indsats handler om. Yeah. Så jeg vil hellere synes, at de skulle komme ind i butikken og gå over i køledisken, hvor de kan få nogle gode varer, der er reduceret i pris. Ja, for det kan jeg så høre på de unge mennesker, at det er meget incitament, det er økonomi. Ja. Og så selvfølgelig også en social faktor i at gå ud og skralde, og så gå hjem og tilberede maden. Ja. Men økonomien er i høj grad den store faktor, og så selvfølgelig også farvelsen over netop at vare, gode varer ryger ud. Ja. Kunne man forestille sig, hvis lovgivningen nu blev lavet om, at I ville finde på et eller andet tiltag, der så kunne redde de varer, der ellers skulle have været kasseret? Ja, det kunne man sagtens finde på. Altså, det åbner jo for giver i hvert fald nogle muligheder, så det er klart noget, vi skal kigge på. Hvad er det, vi vil gøre ved det? Som sagt, så vil vi jo rigtig gerne give vores varer væk til Fødevarebanken, som jo kører rundt, som er en organisation, som kører rundt og afleverer maden til væresteder for hjemløse, for eksempel. Det vil vi rigtig, rigtig gerne. Nej, vi har ikke lyst til at smide maden ud. Vi vil faktisk gerne have, at den kommer nogen til gavn. Ja. Så det kunne man sagtens forestille sig. Jeg tror, at man kan forestille sig nogle organisationer, hvor vi ved, at dem, der modtager dem, har et køkken, og der er en person, som kan lave mad i det køkken. Således vi ved, at det bliver tilberedt på rigtig vis, ikke? Og opbevaret korrekt. Opbevaring er utroligt vigtig, også i forhold til ikke at bryde kølekæden og alt muligt andet. Det er det altså virkelig. Så det vil vi gerne have sådan nogle lidt mere, hvad skal vi sige, formaliserede samarbejder. Ja, så hvis sikkerheden og lovgivningen er i orden, så er I åbne for det. Ja. Ja. Mange supermarkeder, de prøver jo at forhindre skraldningen ved at aflåse container og den slags. Ja. Du har jo sådan set svaret, men kan det forsvares? Ja, når I samtidig snakker så meget om madspild. Ja, men det synes jeg bestemt, fordi ellers så skal vi til at ud og bryde loven. Og det er der ikke rigtig nogen, der i hvert fald ikke her i Coop har lyst til at gøre under ingen omstændigheder. Så det kan det. Og selvom vi faktisk også på den samtidig godt kan se, godt forstå den farvelse, der er, så må vi bare erkende, at indtil videre er lovgivningen skruet sammen, at der er ikke rigtig noget andet at gøre. Og vi kan så sige til skraldere og til alle mulige andre, at vi prøver virkelig at arbejde på at få sørge for, at der ikke kommer så meget ud i den container. Så jeg håber snart, at de ikke kan finde noget mere derude. Og en anden ting, det er jo også, som de måske også har fortalt dig, eller ikke, men det er jo, at der er jo mange varehuschefer, som oplever desværre, at når der har været skraldere på besøg, så
er der ikke altid lige ryddet ordentligt op bagefter. Og det tilkalder altså rotter, når der ligger fødevarer spredt ud over det hele. Og der tror jeg nok, at man må sige, at der er meget, meget lidt tålmodighed. Fordi hvis der er noget, en butik ikke vil have, så er det simpelthen skadedyr. Mm-hmm. Det er klart. Vi har alle sammen en smiley, en glad smiley og forhåbentlig en elite smiley, ikke, som vi vil bevare og kæmpe for. Så hvis der kommer skadedyr på matriklen, det er et kæmpe, kæmpe problem. Så også set i lyset af, at alle vi, der går og handler herinde, også skal være sikre på, at det her det er en ren butik, og det er en god butik, så er der så også nogle andre ting, man må gøre for at sikre sig den slags ting. Christel Schaldemose, som sidder i Europaparlamentet for Socialdemokraterne, hun foreslog på et tidspunkt, at man skulle belønne supermarkeder, der reducerer madspildet med en skattefordel. Ja. Påvirker den slags forslag i Coop? Det gør det. Det synes jeg lyder som et spændende forslag, helt sikkert. Ja, det lyder jo rigtig interessant. Vi må jo se, om det er noget, som der kan komme med i finanslovforliget. Det ved jeg ikke, men det vil vi da støtte op om, det er da klart. Vi synes selv, at vi er godt med i feltet, og vi har sat os selv nogle ambitiøse målsætninger. Så hvis vi både kan vinde på karusellerne i form af reducerede omkostninger og få en skattefordel, så tror jeg da, at vi vil synes, at det ville være rigtig fornuftigt. Ja, helt bestemt. Men det er netop, altså det er jo et af den slags, så skal vi sige, lovgivningsmæssige tiltag, som kan skabe incitament, ikke kun for supermarkeder, men måske også for leverandører, til netop at begynde at kigge på det. Det er jo ofte sådan, at man ikke aner, at der er et miljøproblem, før sådan nogen som mig ved det, men, ja. Men at det bliver ikke rigtig erkendt, før man faktisk får sat lys direkte hen på det, og begynder at snakke om det og samtale om det. Og ellers så er det, ja, vi gør noget ved det, men man skal have den der strukturelle og systematiske indsats på det, og ligesom forsøge at komme hele vejen rundt. Det er på den måde, at man i virkeligheden rigtig kan opnå nogle resultater. Ja. Og det vil vi i hvert fald gerne som supermarked. Der kan man jo sige, at vi er jo interesserede i at sælge vores grøntsager, og man kan sige, eller vores varer. Og man kan sige, at hvorfor er det, at vi går ind og prøver at påvirke forbrugerne om, hvordan de skal gøre tingene bedre derhjemme. Fordi så køber de jo mindre varer. Og så bliver de måske helt vildt gode til at gemme rester og opbevare fødevarene korrekt og alt muligt andet, underminerer vi vores egen forretning. Der mener vi bare, at vi har et helt særligt ansvar, selvfølgelig, men det er jo ikke sikkert, at alle i dagligvarehandlen synes det. Så sådan nogle politiske tiltag, som gælder på tværs af hele dagligvarehandlen, det er vi altid meget nysgerrige på og meget åbne for at faktisk også diskutere og drøfte. Og man kunne også godt sagtens forestille sig, at dagligvarehandlen i Danmark måske kunne lave sin egen aftale, ligesom man kender det fra 13-punktsplanen for imod fedme, som faktisk er en frivillig aftale, som alle danske supermarkeder har underskrevet, og som går ud på, at vi vil gøre noget med fedme i Danmark, og det betyder, at der er visse typer af varer, f.eks. Meget store sodavand, som vi ikke vil have i vores sortiment. Det har man så skrevet under på, og der kunne man måske godt arbejde nogenlunde på samme måde på madspil, men det er klart, at når der først kommer noget lovgivning og noget politisk pres på, og incitamenter, så begynder det først, så bliver det rigtig, rigtig spændende. Ja. Europaparlamentet vil jo gerne halvere det europæiske madspild frem til 2025, ja. Og har udnævnt 2014 til europæisk år med madspild. Ja. Hvilken betydning har det for Coop? Jamen, jeg tror, at vi kommer til at høre en masse til madspild, og vi har jo sådan lavet vores manifest, og vi er sådan set godt i gang, og vi er kun glade, hvis det betyder, at der kommer endnu mere fokus på det. Også selvfølgelig fra kommissionens side af, hvis de skal nå deres målsætning, som man må sige er meget ambitiøs, ja. Så må man jo også forvente, at der skal virkelig nogle spændende tiltag til, for at vi når derhen. Og vi glæder os til at tage imod, hvad der kunne komme, og også til, at der bliver sat fokus på madspil hos forbrugerne, hjemme hos os selv, i dagligvarehandlen, men også hos leverandørerne, og man får tænkt den hele vejen rundt. Det er tit dagligvarehandlen, som får skæld ud, men vi bliver nødt til at se det her som noget, vi skal løse i fællesskab, hvis vi skal nå derhenad. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at høre mere til.
men du afventer et initiativ, kan man sige. Ja, altså vi har jo, synes jeg, vi har vores madspidsmanifest, så vi er sådan set, vi kører derudad, og vi arbejder med vores leverandører, vi arbejder med vores forbrugere og vores kunder, så vi synes, at vi er rigtig godt på vej. Vi har et helt nyt tiltag, der kommer her i uge 41, hvor vi har udviklet en ny emballage for eksempel, så man ikke behøver at åbne hele pakken på en gang, men kun den del af det, som man har brug for, for eksempel. Så vi synes også selv, at vi prøver at være lidt innovativ på det her område. Men der er ikke nogen, der siger, at man ikke kan gøre det endnu bedre. Så det vil vi da spændt afvente, hvad der kommer af eventuelle initiativer. Ellers så kan vi jo bare sige, at vi gør i hvert fald, hvad vi kan for at reducere madspild. Ja. Men her til sidst så vil jeg så spørge, hvad vil din opfordring til vores EU-politikere være? Jamen, jeg har i hvert fald først og fremmest en opfordring til de danske politikere, som jeg synes kunne være interessant at kigge lidt nærmere på. Og det er, vi har været lidt inde på det før, men det er de her to mærkningsordninger, vi har i Danmark, som hedder mest holdbart til og sidste salgsdato. Og der er altså kæmpe stor forvirring om, hvad er det egentlig, det betyder. Det er faktisk mindre end 50% af danskerne, som kender forskel på de to mærkningsordninger. Og det er ikke uvæsentligt, fordi der er meget stor forskel på det. Og der er egentlig mange, som tror, at mindst holdbart til, det er det samme, som betyder giftigt efter. Og det er det altså ikke. Der er mange af fødevarene, som sagtens skal holde sig længere end det, der står en mindst holdbart til. Det er producentens holdbarhedsmærkning, som siger, at den står inden for kvaliteten af varen. At den har en bestemt konsistens, for eksempel. Så mælk og yoghurt og ost, for eksempel, kan ofte holde sig langt længere end det. Og så tror jeg, så det er noget af det, som jeg virkelig vil opfordre til, at vi fik sat en ordentlig debat i gang omkring, hvordan kan vi blive bedre til at skelne mellem de to ting. Og vi er jo godt i gang, men måske skal vi have noget, der hedder bedst før, i stedet for mest holdbart til. Så den vil jeg bare opfordre til at fortsætte med at få gjort noget ved. Og så synes jeg det hele taget, at så ligger der også en, jeg ved ikke, om man skal kalde det en opdragelse, men der ligger en funktion i det her med at blive lidt mere sanselig omkring sin mad. Vi er blevet sådan lidt skræmte måske af fødevareskandaler og alt muligt andet, så man næsten ikke tør smage på maden, dufte maden. Og det skal vi altså lidt tilbage til, fordi det er, vi skal have den der sanselighed tilbage ind i køkkenet, så vi lige ikke kan se tingene lige med det samme, fordi mange af varerne kunne sagtens have været spist. Og så er det hele taget det her med at lave mad. Det er jo ligesom en forudsætning for at kunne bruge, hvis man har et hat blomkål, eller man har lidt ost tilbage. Hvis man ikke kan lave mad, så er det også svært at vide, hvad man skal gøre ved det. Så det er også et af de steder, hvor vi i hvert fald synes, at der ligger en udfordring, ikke kun i forhold til madspil, men en maddannelse generelt faktisk. Og hvad kunne dit løsningsforslag være på det? Jamen altså, et løsningsforslag er jo for eksempel, at vi at i Coop, der arbejder vi jo meget med at få børn til at lave mad. Så de ligesom lærer det allerede fra, de går i 5. klasse af, hvor man jo også har hjemkundskabsundervisning. Men i hjemkundskab, der har du 8 kroner per barn til at lave mad for. Det er altså ikke ret meget. Og det er ikke altid, at opskrifterne måske er lige sunde eller lige gode. Så det prøver vi faktisk at sætte ind og gøre noget for 135.000 skolebørn. Men det er jo bare, hvad vi kan gøre. Der kan selvfølgelig gøres meget, meget mere fra politisk hold, hvis man begynder at se på, hvordan kan vi egentlig få danskerne til at spise sundere, bedre, mere miljørigtigt, også i forhold til klima, klimarigtigt. Så det er jo nogle af de ting, som man kunne sætte ind på, og det vil helt klart også have en betydning for madspild.